Vi har om Homers Iliaden, sang 1, vers 370-412. I dette stykke af sangen taler Achilleus til sin guddommelige mor. Achilleus fortæller om præsten fra Chryse, som kom til Achaierne og kong Agamemnon for at hente sin datter Chryseis tilbage, efter at hun var blevet krigsbytte for Agamemnon. Dog var Agamemnon utilfreds og sendte præsten tilbage med vrede ord. Præsten, som også var bønpræst for Apollon, bad Apollon om at sende pile mod Achaierne, og mange blev derfor dræbt. For at stoppe rædslen tolkede en klarsynet spåmand, at Agamemnon skulle sende sit krigsbytte tilbage til Chryse, hvilket Achilleus støttede. Agamemnon blev vred, men sendte alligevel Chryseis tilbage og tog Achilleus' krigsbytte Chryseis til gengæld. Derfor beder Achilleus nu hans guddommelige mor om at søge hjælp hos Zeus. Hun har tidligere hjulpet Zeus med at fastsætte sin magt, og derfor mener Achilleus nu, at Zeus skylder hans mor en tjeneste. Tjenesten, som Achilleus vil have moderen til at bede om og nærmest tigge om, er at lade Achaierne synke i havet og dø, efter de har afleveret Chryseis. Dermed skal det vise den mægtige kong Agamemnon, hvilken konsekvens det har at håne Achaiernes stærkeste kæmper, Achilleus. Vi har nu 3 nedslag, og det første nedslag, vi har, det er på vers 370-372, og det lyder: Siden kom Chryses, en præst fra fjernskytten Phoebos Apollon, selv til de bronzeiklædte Achaiers hurtige skibe, for med utallige gaver at købe sin datter tilbage. I dette nedslag, der fortæller Achilleus, altså sin mor, om præsten Chryses, som ville købe sin datter tilbage fra Agamemnon. Og i det her nedslag, der er bronzeiklædte, det er et brydadjektiv. Det næste nedslag, vi har, det er vers 393-395, og det lyder: Men har du styrke dertil, tag hånd om dit prægtige afkom, gå til den høje Olymp og bønfald Zeus, hvis du ellers fordum har skænket ham glæde i hjertet, i ord eller gerning. Og i dette nedslag, der beordrer Achilleus, altså nærmest sin mor, til at hjælpe ham. Achilleus, han vil have hende til at gå til Zeus for hjælp, hvis hun ellers tidligere har gjort noget godt for ham, enten igennem noget, hun har sagt eller gjort. Til sidst har vi et nedslag på vers 409-412, som lyder: Og lad Achaierne drive tilbage mod havet og floden, falde og dø, så de ser, at de rigtig har glæde af kongen. Og det går op fra Atriiden, den mægtige drot Agamemnon, hvad han forbrød ved at håne Achaiernes stærkeste kæmpe. I dette nedslag fortæller Achilleus om en af de 2 straffe, som Agamemnon skal have for at trodse ham. Straffen går ud på, at Achaierne, efter at have afleveret Chryseis tilbage, skal synke i havet og dø. I nedslag er der et patronymikon. Det er tilnavn Atriiden, som både Agamemnon og Menelaos har, fordi de er sønner af Atreus. Vi ved dog fra sammenhængen, at der er tale om Agamemnon.